Godmorgen. Det er lørdag klokken 7. Det er tid til, at banditterne skal ud. Ud med knejterne. Der er lagt vappe ud til dem. Et par stykker af hesten skal også i skridtmaskinen. Du har også en skridtmaskine, dreng, ham her. Pigerne er også kommet ud. Der er nogen, der er morgenfrisk. Så er hele banden ude. Så skal der bare mus ud. Og ja, en gang i eftermiddag skal dyrene ind.